og i dag har jeg min mors veninde ved siden af mig, og vi skal nemlig smage på noget mad. Og så har min mor serveret det, ja, hun kommer snart, og så skal vi lukke øjnene. Det er klar? Ja. Godt, vi lukker øjnene nu. Okay, jeg har lukket mine øjne. Godt. Så er munden. Hvad var det? Kartoffel. Kartoffel. Så meget kartoffel. Ja, det var den første for hendes. Nu kommer næste runde. Jeg ryster ikke. Ad, hvad er det? Ja. Smør. Smør. Smør, ja. Nu får jeg lige noget at skille noget på. Lukas, du må ikke kigge, hvad gør han? Det er snyd. Kun sker, jeg så igen. Munden, man skal smage på det. Ad. Hvad fanden var det? Det var chili-dressing. Sur, sød chili-dressing. Ja. Ja, jeg kan ikke lukke øjnene lige nu. Ja. Så er det godt, at du ikke skulle spise en chili, var Lukas? Jeg ved hånden. Nå, er I klar til næste? Ingen chilier. Ikke noget klamt. My. Det er jo nemt pølsechokolade. Lige præcis. Det var godt efter sådan en sammenhæng, hva'? Ja. Nå, sidst men ikke mindst. Den sidste ting. Er I klar til det? Jeg håber, det ikke er nogen klar. Jeg ved det. Jeg spiller det ud. Jeg spiller det også ud. Hvad fuck er det? Jeg har ikke tænkt mig at spise det, fordi jeg tror, det er chili. Ja, det er ikke. Det er ikke chili. Og hvad fanden er det her? Hvad fanden er det? Der. Så. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Når du siger det, ved jeg godt. Ja, det er syltet løg. Syltet løg. Ja, syltet løg er godt. Ja. Jeg ved ikke, hvordan det smager. Ja. Nå, men folkens, inden videoen slutter, så husk at lægge nogle likes og det der. Og lige nogle kommentarer, så